Mit første råd, når man skal i gang med at lave en forandring, det er at turde forlade komfortzonen og gå op i det der udviklingszonen. Måske et skræmmende sted at forlade det, man kender til, og gå op i noget, man ikke kender til. Men vi ved tre ting. Det ene, det er læringen, når vi lykkes i udviklingszonen, er langt højere, end når vi lykkes i komfortzonen. To, glæden ved at lykkes i udviklingszonen er også markant højere end glæden ved at lykkes i komfortzonen. Og tre, hvis vi vil have markant bedre resultater, så skal vi ture gøre noget andet end det, vi plejer at gøre.